Hej, jeg hedder Kim. Jeg er chefredaktør på Se og Hør. Jeg er vildt glad for at være med i den aktion her for at samle penge ind til kræftramte børn. Se og Hørs hjerte og mit hjerte har altid brændt for familier med kræftramte børn. Og når man er så privilegeret som mig at få det job her, så har man værsgo at betale tilbage, og det gør jeg vildt gerne her ved at lade de kendte dyste i Se og Hør. Jeg hedder Kåre Kvist, og jeg har sagt ja til at være med til at samle penge ind til kræftramte børn, fordi det er det velgørende formål, som jeg allerbedst kunne tænke mig at støtte. Jeg har hovedet fuld af idéer til, hvordan vi får skrabet penge nok sammen, og nogle af dem kan du læse om, Se og Høre og følge andre steder, men lige nu, der kan du overveje, om du vil med mig på arbejde. Tag med mig en dag i kassevognen ud for at afsløre sidegadevekseleeren, direktøren, pressechefen, hvem det nu er, vi skal fange. Følg med os, hvordan laver vi programmet, tag med mig ud og spise på vejen hjem efter dagens optagelser. Få med andre ord et helt unikt indblik i, hvordan laver man egentlig kontant, og hvordan er det lige inden man står over for skurken. Der kommer en auktion, den der byder højst vinder. Husk, pengene går til et godt formål. Du får en god oplevelse. Jeg glæder mig til at se dig. Hej, jeg hedder Natasja Krone, og jeg arbejder på TV2-nyhederne. Og jeg var slet ikke i tvivl om, at jeg gerne ville tage Se og Hør udfordringen op og samle forhåbentlig rigtig mange penge ind til familier med kræftramte børn. Hej, jeg hedder Maria Montel, og jeg har taget imod udfordringen fra Se og Hør om at samle penge ind til familier med kræftramte børn. Jeg har været ambassadør for familier med kræftramte børn i en del år, og det glæder mig meget her i forhold til børnekræftugen, at vi skal sætte fokus på børn med kræft. Jeg har ligget søvnløs om natten for at finde på en idé til hvad og hvordan jeg skal samle penge ind. Men det er noget, I skal hjælpe mig med senere, så hold øje med os, hold øje med mig. Hej. Halløj, mit navn er Sonny Kagara. Jeg er den Se og Hør-læser, som er blevet valgt til at konkurrere imod de 4 superkendte mennesker. Vi skal samle en masse penge ind til familier med kræftramte børn. Og jeg skal gøre mit bedste for at trylle en masse penge frem, men jeg har brug for jeres hjælp. Jeg glæder mig til udfordringen. Det bliver vildt. Hjælp mig med at hjælpe familier med kræftramte børn. Ha' det godt. Hej, mit navn er Kjeld Haik, og jeg har sagt ja til at deltage i denne her udfordring for at skaffe penge til kræftramte børn. Det har jeg gjort, fordi Hilda og jeg tit har besøgt børnecancerafdelingen på Rigshospitalet og set, hvor urimelig hårdt disse børn og deres familier er ramt. Vi glæder os til at kunne måske gøre en lille forskel og håber, at du også vil være med til det.